Mit navn er Andreas Lindberg Sørensen. System8 som arbejdsplads er ordentlig først og fremmest. Det er det første, der lige kommer til mig, når jeg tænker på hvad vi står for. Vi er en ordentlig virksomhed. Og det fornemmer man både, når vi har med kunder at gøre i det daglige arbejde. Det fornemmer man blandt kollegerne. Der er en gensidig respekt, der simpelthen gennemsyrer virksomheden. Og det gør, at det er et sted, man har lyst til at høre til og møde ind om morgenen og bruge sin dag. System8 er en virksomhed, hvor man i høj grad får det ansvar, man selvfølgelig beder om, men også er moden til. Det er også en virksomhed, hvor man får lov til at arbejde med mange af de nyere teknologier. Og der er faktisk heller ikke langt fra, at de nye spændende ting lander på vores bord, til vi implementerer dem i egentlige løsninger. Som ung i System8 føler jeg mig for det første godt tilpas, jeg føler mig motiveret, og jeg føler mig udfordret. System8 er en arbejdsplads, hvor det går hurtigt i forhold til det teknologiske. Vi får smagt på en masse spændende nye ting relativt hurtigt, for dem inkorporeret i faktiske løsninger til gavn for kunden. Derudover så har vi en personaleforening, der gør sindssygt meget for, at vi skal have det godt med hinanden uden for arbejdstid også. Vi tager på festivaler, vi spiller paddeltennis, vi har fredagsbar, og generelt så er det noget, der er ret bred opbakning omkring, og det betyder bare helt vildt meget. Vi har en rigtig god, tør jeg godt sige, kantineordning, som jeg i hvert fald værdsætter meget højt, der sikrer sig, at vi får noget god næring inde på os. På System8 er der et enormt potentiale for både faglig og personlig udvikling. Vi er folk, der vil hinanden, og vi er folk, der vil hinandens fagligheder. Vi er delvis nørder, men vi er lige så meget gode kolleger, gode venner. Og den kombination gør, at folk er super ivrige efter at dele ud af alt, de kan komme til. Så det kan du godt glæde dig til.